Det er så en salgsvideo af Runner. Og den eneste defekt, den sådan lige har, det er, at styrskjoldet her, det sidder lidt løst. Sådan lidt meget løst måske, men det flyver ikke af, fordi jeg kører rundt med det. Og så gør det nemlig bare ikke noget. Men man kan lige sådan, og så klipper den på her, men så lige et bum, så ryger den af igen. Hold kæft også. Men den er desværre flækket herovre, så det kan den ikke. Tankdækslet, det sidder fast, men så det sidder løst. Det sidder fast, men det sidder løst. Fair nok. Og der er ikke nogen sæderumslås på. Fordi at min kammerat, han havde kommet til at trække kablet ud dernede. Og så lukkede jeg den. Og så blev vi nødt til at lige at skære den over med en stiksav. Men sådan er det jo. Så er der heller ikke nogen olieprop, men det der, det fungerer meget fint faktisk. Ja, den er flot. Hvem har mine nøgler? Giv mig lige mine nøgler. Så er der også plade på, fordi det skatter. En forholdsvis ny Genelec Go, det vil sige ikke meget mere end et par måneder, en måned gammel eller sådan noget pis. Dog, ja, rusten lidt allerede faktisk. Og så ophænget, det holder fint. Bagdækket er også forholdsvis nyt, der er dog desværre kommet sådan en, ja, en lille hul i det eller sådan noget lignende, men det er ikke utæt. Så en anden defekt, som, ja, altså det der oppe med skjoldet, der var jeg sgu ikke rigtig nogen defekt. Jo, ratlåsen virker heller ikke, fordi hvor er det fedt. Mit sæderumslås og ratlås virker ikke. Mangler bare, at tændingslåsen ikke virker. Så var det en stjålet knallert næsten. Kraftigt fedt. Ja, blinklys. Oh. Det virker, når der bare er tænding på. Og i den anden side selvfølgelig. Det er flot knallert. Jeg elsker den. Men nu vil jeg ikke lige starte, fordi der er børn og sådan noget på legepladsen. Men når den står i gang, når den bare står i tomgang, så kan den godt blinke. Men hvis man lige gasser op eller sådan noget, så lyser den bare, i stedet for blink. Den har kørt. Hov. Fuck er det der spyt der. 4.493 kilometer. Og der er også selvfølgelig uger på sådan noget. Både langt og kort lys virker dog først, når den er tændt. Og den elstart starter den også på. Jeg starter den lige om lidt, så kan I høre. Bremselys virker også. Ja, bremselys virker. Med begge bremser selvfølgelig. Ja, det er klart. Elstart, skal vi prøve? Nej. Den står lidt lavt i tomgang, og dysen er indstillet en lille smule forkert. Jeg ved ikke helt, om den skal op eller ned, men det er kun et nummer eller to, vi snakker. Hvis det endelig er. Ja. Det er så almindelig kortlys. Så er langlys tændt. Okay. Og så, ja, den lyser her, når det er langlys. Og selvfølgelig, når man gasser op, bliver det kraftigere. Og kæft det. Og så kortlys er herovre. Så er der ikke noget der. Så, hvad var det, jeg ville sige? Hvad var der med? Nå ja, det var elstarten, den startede på der. Nu er den så sådan lugen. Men normalt så skal man bare lige gas lidt op, så holder den det fint. Så kickstarteren. Den også gerne vil kickstarter, ja. Det er bare en god knald, det her. Jeg elsker den. Så selvfølgelig en original, dog ikke så pæn. Så har jeg den anden derhjemme og alle papirer på den. Registreringsattest, de der bøger, man får med af hele lortet. Dem har jointen. Ja. God ryger, folks.